Tillykke med sejren. Ja, nu er Danmark foran 1-0. Hvordan oplevede du selv kampen? Rigtig god kamp. Fokuseret, velforberedt. Jeg gør lige præcis det, der skal gøres i dag, og det er jeg rigtig, rigtig, rigtig godt tilfreds med. Det er min bedste kamp hernede. Føler du, sådan en åbningskamp er vel altid lidt udfordrende på en anden måde? Ligger der et ekstra pres på dig, føler du? Helt sikkert. Jeg ved, at hvis tyskerne skal have en chance for at vinde den her holdkamp, så skal Mark slå mig. Og så er det fedt at gå ind og vise både for mig selv og også for holdet, at jeg er altså klar i dag, og det kommer ikke til at ske det her. Hvad betyder det for dig, at der er så meget opbakning? Altså ligesom at i sådan her team spirit, kan man sige, når du spiller? Det er en anderledes ting, og det er virkelig, virkelig fedt at komme herned som et hold, fordi det er så sjældent, vi prøver det. Og selvom vi er så store favoritter, så sætter vi en dyd i at bakke hinanden op og virkelig gøre det her 100%. Og det synes jeg, det er fedt, og det har altid været mentaliteten, lige siden jeg startede. Så det er noget, vi skal bygge videre på i fremtiden, fordi det er det, der gør os rigtig, rigtig stærke. Nu nævner du selv det der med favoritværdigheden. Hvordan takler I ligesom det i en gruppe? Fordi alt andet nærmest end guld er jo en skuffelse. Jamen, vi tager nogle små samtaler omkring det, og det er også lidt svært, fordi det har sgu altid været sådan. Og det kan godt være, det lyder lidt overlegnet at sige, men sådan er det bare. Når du kommer ind her på det danske landshold, og du sidder ude på bænken og er reserve, så kan du mærke, hvordan de andre, jeg kunne mærke, hvordan Kenneth og Jens Eriksen og Gade og alle de her, de gjorde det, ikke? Og det er sådan, jeg selv prøver at tage den videre nu, og det går okay. Og hvad med resten af kampene? Hvor ser du de største udfordringer for Danmark? Jamen, altså, tyskerne har en okay herredobbelt, men jeg er sikker på, at drengene nok skal klare den, og så er det HK mod Domke, den tror jeg også, han tager. Jeg tror på en 3-0 igen. Tak skal du have.